lane when I pass in the street. Bag of money in the passenger seat. Always been asking for me on the road from the west to the east. So high, might never come down. So what? This is my lifestyle. Hej og velkommen til det nye format på det, der var engang de to store. Velkommen til Futureball podcastet, og som sædvanligt har jeg Adel Sabic med. Og i dag bliver ikke et episode, hvor vi dykker ned i noget fodbold, fordi I tænker nok, hvorfor fanden lægger de to store en video op? De har ikke lagt en video op i 3 måneder. Hvorfor hedder de Futureball? Hvad er Futureball? Skal jeg unsubscribe? Hvad skal jeg gøre? Nej, vi er tilbage. Adel, hvorfor er det egentlig, at du vil sige, at de to store ikke fortsatte? Altså, ja, der var jo det her med skole og så videre. Altså, er det derfor? Ja, det er jo nok det er det største. Det største del af alt, det er nok skolen. Og så var det også bare sådan lidt, i længden blev det sådan lidt meget dækket. Altså, det var bare sådan også lidt kedeligt at lave, når der var så mange andre, der også lavede det. Så nu har vi lavet et helt nyt format, Futureball, som Nikolaj lige kan fortælle, hvad det er. Jamen, Futureball går egentlig ud på, at lad mig lige give jer hele grundhistorien og kernehistorien i, hvorfor vi vælger at lave Futureball. Dengang vi lavede de to store, vi var rigtig, rigtig glade for fodbold, og det er vi rigtig, rigtig stadigvæk, men vi tror jo ligesom det, der stod i titlerne. Det, du har hørt før, det kedelige, og du hører jo bare på nogen, som faktisk i teorien ikke er særlig meget inde i stoffet i forhold til de analytikere, der kan gå ud og høre på de andre podcast. Så der er en god ven af mig, og det mener jeg mig og Adel, vi lige snakkede sammen igen om at få Futureball stablet op. Så tænkte vi skal tættere på kulissen, men vi har heller ikke ressourcerne til at komme helt tæt på kulissen. Men vi ved jo godt, at der er en scene i dansk fodbold, hvor ingen har dækket endnu. Og det er jo det, der er kernestof i Futureball. Vi vil gerne give en stemme til de talenter, der bliver overset af de danske medier, og vi vil gerne have den med ind på podcastet. Og du tænker nok, hvor får vi fat på de her talenter, men bare roligt. Netværket, det har vi, og vi skal nok få styr på at få de talenter ind i studiet, som du kender det. Kan vi bare lige sige, at det har været en ære med de to store. Det har givet os en masse oplevelser og læringer, som vi tager med ind i Futureball. Og selvfølgelig, hvis du kender nogle talenter, så skriver du bare til os. Og så kan vi jo se, om vi er interesseret i at have dem med på Futureball podcastet. Og det er som sådan, at mig og Adel, vi kender flere udenlandske fodboldtalenter, der har græs under støvlerne i Danmark. Og det er sådan, at vores allerførste episode, det kommer til at være med en ret kendt person i udlandet, men når vi kommer til Danmark, så er der ikke så mange, der ved, hvem han er. Og igen, Futureball giver en stemme til de talenter, som ikke har noget at sige på den danske fodboldscene. Adel Sabic, sæt lige nogle ord på, hvorfor du fortsætter med mig på Futureball. Hvorfor er du interesseret i at komme med på den her rejse, og ligesom prøve noget nyt andet end de to store? Ja, altså ligesom da du bringer den her idé op til mig, og siger med det samme, at vi kan allerede få en rimelig stor spiller ind, altså i hvert fald ude i udlandet. Altså han har jo spillet, nu kan jeg ikke spoil for meget, men han har spillet VM. På 17-niveau skal det bare lige siges. Men stadig et FIFA-VM. Han har VM for Irak, siger vi. Og så gider jeg ikke sige mere. Da du sagde til mig, at vi kunne gøre det med ham, så tænkte jeg, okay, altså det var allerede spændende. Og så, altså det er også en af vores gode fællesvenner, vi har. Det er derfor, og så gør det ligesom med vores netværk større, og forhåbentlig også mulighed med samarbejde med en masse andre unge talenter. Det var jo ligesom derfor, at jeg valgte at arbejde igen med dig, efter vi har lavet de to store. Og kan jeg bare lige sige, at nu hvor Futureball, det er lidt i navnet, vi ikke kun begrænset til dansk nu, fordi at hvis det er, at vi får muligheden for, hvis alt går efter planen, som vi har lagt ned og snakket og drøftet en masse de sidste par uger faktisk, går det her projekt med Futureball ligesom i gang, og vi har en masse idéer og innovationer, vi gerne vil putte ind i det her podcast, som du kender fra de to store, os, der bare dækker medierne, eller dækker titlerne, men nu på Futureball, så kommer vi til at dække
selve spillerne, det kommer til at være uden filter, det kommer til at være fedt, det kommer til at være råt, det kommer for det første også til at være, og for det andet, til at være virkelig originalt. Noget, man ikke ser på danske fodboldpodcast i dag, fordi at de fokuserer meget på det her med Premier League, Superliga. Ja, de får populære spillere ind, men du får ikke de her talenter, som ikke har sgu meget at sige. Og det er det, vi gerne vil give Futureball. Eller det var det, vi gerne vil give til jer. Altså en platform, hvor spillere, der ikke har en stemme, kommer på og kunne fortælle noget om deres erfaringer, oplevelser, ting på deres fodboldrejse, som har fyldt meget. Og det bliver ikke kun om fodbold, det bliver meget mere. Vi kommer tæt på mennesker, vi kommer tæt på fodboldspillerne, så det bliver rigtig, rigtig fedt. Og hvis der er noget, jeg skal sige med det her Futureball, ja, det kan være, at et par episoder bliver på engelsk, men det er jo fordi, at vi får måske store gæster i studiet, så vær klar på at høre os snakke lidt engelsk, hvis det er det, der kommer til at skulle ske, men det er stadig mig og Adel, der er i studiet, og det er jo stadigvæk lidt de to store hjerte, vi har herinde, og vi kommer til at kunne håbe, at jer fans fra de to store formatet, I kommer til at elske det her. Det er mere råt, det er mere originalt, det er nyt, og vi prøver det. Adel, glæder du dig til det allerførste episode? Jeg glæder mig mega meget til første episode. Altså, vi er jo allerede i gang med at finde ud af med den person, vi skal have med, hvornår episoden den skal ud. Og det kunne også være, at I vil skrive til os, hvornår I vil have episoderne ud, så skal vi nok arbejde på det. Og endnu en gang, så vil jeg bare lige sige tusind tak for støtten på de to store. Vi fortsætter med Futureball podcastet nu. Og for mig er det vigtigt, at vi får lagt kvalitetscontent op til jer. Så hellere kvalitet frem for mængde. Og det er sådan nogle ting, jeg rigtig, rigtig meget stræber efter at gå for. Fordi at jeg føler, at vi kan ikke lægge en masse medier. Vi går stadig på gymnasiet. Vi går i 2G. Vi går i vores hårdeste periode lige nu, som folkeskoleelever. Og det er, som gymnasieelever. Og det er virkelig, virkelig stressende at have et podcast kørende på siden af det, når vi har aflevering og så videre. Så vi kommer til at gøre det på den måde, at kvalitet frem for mængde. Husk det, når du ser Futureball. Hellere det, end at vi bare putter en masse lort ud til jer. Altså bare sådan groft sagt. Så jeg tror, den er introduceret. I ved, hvad Futureball er nu. Kort sagt, en platform for spillere, der ikke har en stemme på den danske fodboldscene og i udlandet. Spillere, vi normalt ikke hører fra, som har future i ball. Adel, er der nogle ting, du gerne vil sige her til sidst? Nej, jeg føler, vi har sagt, hvad vi skulle sige om Futureball. Og så det er jo bare spændende til første episode, som kommer forhåbentlig ud den her uge. Jamen, vi må lige se, om det bliver den her uge eller om næste uge, men vi ligger i hvert fald i omkring inden for 10 dage, så har de vores allerførste episode klar, håber jeg. Der kan jo også være, der sker ændringer. Ja. Men I kan jo se Futureball, nyt logo, samme mennesker, samme personligheder, nyt format. Jeg tror, vi slutter den der. Mit navn er som altid Nikolaj Shekai, sammen med min vadvært Adel Sabic, og vi glæder os rigtig meget til det nye format. Og så du kan hoppe dig opdateret på det nye format, så skal du også følge os på Instagram, på det, der står lige dernede. Det tror, det står her under mig, futureball.dk på Instagram, futureball_dk på YouTube, og så finder du os som sædvanligt på vores gamle platform også, på Spotify, Futureball fodboldpodcastet. Og så glæder vi os rigtig meget til næste gang. Vi håber, vi ser dig, når vi møder den her rigtig, rigtig spændende gæst. Så vi ses for Futureball Studio i dag i næste uge forhåbentlig. In the street, bag of money in the passenger seat. Always been asking for me on the road from the west to the east. So high, might never come down. So what? This is my lifestyle.